til Mission Skumfidus. Hey YouTube, det her er Mission Skumfidus med Nikki. I dag er det hende, der skal spise alle skumfiduserne. På et tidspunkt skal jeg lave et eller andet mærkeligt. Men værsgo til Nikki. Alle sammen? Ja, alle dem du kan. Altså ind i munden på samme tid? Ja, alle dem du kan på samme tid. Ej, skynd dig nu. 1. Du får tid. Når den her er på 1 minut, så... Nej! Og det var så Nikki, der var sådan lidt taber. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det var Nikki, den store taber, der ikke engang kunne spise en masse skumfiduser. Vi ses, Det folk! er Kajfes tur til at spise skumfiduser. Er du klar? 1, 2, 3, nu. Jeg havde 8, husk det, og du havde... Eller så du kan flere endnu. Du kan nok det der. Okay, hvor mange fik du? 5. Ja, 5. Nej, 6. 6. Ha, jeg vandt. Vi ses, YouTube.